Det vi nu skal opleve er noget helt enestående inden for dansk osteproduktion. Vi træder nemlig indenfor i en meget vigtig del af Danabluens verden, hvor vi skal se, hvordan bedømmelsen af Danabluens kvalitet gennemføres her hos Eurofins i Holstebro. 11 gange årligt bedømmer akkrediterede dommere de udtagne ostes kvalitet. Dommerne bedømmer, hvordan ostene ser ud, lugter, smager og føles. Det kalder man også en sensorisk analyse. Den mest fornemme af alle analyser. Bo Christensen, der har mere end 40 års erfaring som dommer og konsulent for Danablu-producenterne, vil nu tage os med til bedømmelsen. Ja, men vi skal nu i gang med vores BGB-bedømmelse af Danablu. BGB står jo for beskyttet geografisk betegnelse, og derfor er det en meget streng kontrol, vi laver med denne ost. Og det vi skal gøre, det er, at vi skal bedømme de der Danablu for 5 egenskaber. Ydre, farve, bygning, konsistens samt lugt og smag. Og der skal vi give en karakter for de oste, vi nu får ind. Og karakterskalaen, den går fra 1 til 15. Og hvis I kigger på jeres karakterskalaens definition på det chart, der ligger foran jer, der kan I se her, hvorledes at karakterskalaen er defineret. 15, når vi taler om egenskaberne, så betyder det virkelig godt. Det betyder ikke fremragende kvalitet. Det er, når det drejer sig om hovedkarakteren. Vi skal ikke give en hovedkarakter. Vi koncentrerer os omkring egenskaberne. Og 15, det er altså virkelig godt. Det betyder ikke, at den er second to none. Når vi bare synes, at det er noget virkelig godt, så giver vi 15. 13 betyder godt. 11 betyder tilfredsstillende. 9, det betyder, at produktet har en beskeden fejl. Men det er ikke en fejl, som vil ødelægge produktet. Det er stadigvæk en mærkevare. Det er stadigvæk Danablu. Det er stadigvæk en BGB Danablu, der er egnet til eksport. Men vi skal give en bemærkning, fordi vi skal, om man så må sige, gøre producenten opmærksom på, at der er altså lidt eller andet der, som ikke er helt, som det skal være. Så han skal virkelig være lidt vågen der. Men altså, vi skal fremføre en bemærkning. Og denne bemærkning, som vi skal fremføre, der skal vi se på den modsatte side af vores chart, hvor vi har en vejledende nomenklatur for fejlbemærkninger af Danablu. Og der kan I se, der er der en række fejlbemærkninger, og vi skal bruge en af disse. I må altså ikke selv opfinde en eller anden bemærkning. Fordi så ved producenten jo heller ikke, hvad der menes med det. Her er hver eneste fejl, den er beskrevet og defineret, og det vil sige, at der er ikke noget anledning til misforståelser. Vi ved præcis, hvad det menes, at når vi kalder for eksempel en ost i ydre for misfarvet, at så er det fordi, at den har en eller anden misfarvning, en mørk, grålig, gullig eller rødlig overflade, som kan være forskellige årsager til. Det skal vi ikke komme ind på her. I vil se, hvis I kigger på den her vejledende nomenklatur, der er sat streg under væsker under ydre. Og det er fordi, at hvis osten den væsker, det vil sige, hvis der er, at overfladen eller ostens indre er meget fugtig, eller der er synlige væskedråber, så kalder vi det væsker. Og det er en fejl ved osten. Så skal vi give en lavere karakter. Ellers er det sådan, at konsistens, at det er den, der volder normalt de største problemer. Fordi at konsistens er en lidt mere sammensat ting. Det består nemlig, som vi kan se, af det der skema, som er oppe på væggen her, at konsistens består af 2 egenskaber, nemlig elasticitet og fasthed. Yderpunkterne i fasthed, det er hård og blød, og i elasticitet, yderpunkterne, det er sej og kort. Og det vil sige, at hvis en ost for eksempel er hård og kort, så kalder vi den sprød. Vi kender lidt eksempel som fra en kiks. Den er også sprød, den er hård og kort, den knækker let og bliver let sådan i små stykker. Men hvis denne her kiks tager fugt til sig og bliver fugtig, så bliver den blød. Den er stadigvæk kort, og nu er kiksen klædt. På samme måde med en ost. Hvis den er blød og kort, og sådan klæber i munden,
så kalder vi det klæ. Ja, det var nogle af de der egenskaber, jeg skal ikke gå igennem dem alle sammen, men det er vigtigt, at I holder jer til dem. Det var med hensyn til karakterskalaen, hvor vi kom til, at den 9, det giver 9, hvis det er en beskeden fejl, så skal vi altså bruge en af de der fejlbemærkninger, der står i den vejledende nomenklatur. Hvis det er, at der er en tydelig fejl, der kan, som vi mener kan skade produktets omdømme, så giver vi 7. Hvis vi har en meget grov fejl, der kan skade, eller som der står her, der skader produktets omdømme, så giver vi 5. Og læg altså mærke til, at der er forskel på 7 og 5, fordi 7 det er en tydelig fejl, der kan skade produktets omdømme, mens derimod 5 det er en grov fejl, der skader. Der er vi altså sikre på, at det skader produktets omdømme. 3 det er en meget, meget grov fejl, og 1 det er en helt uacceptabel fejl. Det håber vi ikke, vi kommer ud for, men det kan selvfølgelig ske. Vi skal nu smage ind på disse her oste, og derfor har vi så taget 2 smagsbedømmelser ud til indsmagning af Danneblue, også for lige at lægge niveauet. Så derfor smager vi nu på 2 oste, og derfor tager vi den dommerseddel, hvor der står indsmagning af Danneblue, og så skriver vi så 1 og 2, og så bedømmer vi den, og så taler vi om det bagefter. Jeg skal også lige sige med hensyn til de karakterer, I giver. Hvis I fortryder, så skal I sætte 2 vandrette streger igennem den karakter, I har givet, at I altså ikke bare sådan krydser over. Og det er vigtigt, at I gør det. Plus, at I selvfølgelig skal huske at give en karakter for alle egenskaber. Så udregner en computer, så udregner den hovedkarakter. I skal også huske at underskrive hver papir, fordi det er jo et dokument, det her inden for under EU, så derfor så skal tingene være i orden. Vi starter nu her med nummer 1 og smager ind på den. Ja, vi har måske alle sammen, så vi er færdige. Derfor vil vi nu lige gennemgå de her 2 oste. Nummer 1. Jeg har givet den 15 i ydre, fordi jeg synes, den er meget pæn og meget fin. Det er ud med. Derfor giver jeg 15. Det er også givet 15. Det er jeg også alle sammen, ja. Og farven har jeg også givet 15, fordi at den er ensartet i farve, hvidlig. Ja, enig. Ja, godt. I bygningen har jeg kun givet den 9, fordi jeg synes, den er hvidrendet. Den har en lille kant her. Det kan lidt forskel fra stykke til stykke, fordi når vi sådan har skåret det ud, så behøver det ikke alle sammen lige at være mere eller mindre hvidrendet. Men jeg synes, den her, hvis I kigger på den, at det er til, at vi kalder den hvidrendet. Der må ikke have sådan et hjørne der, hvor der ikke er skimmel. Jeg vil give den 9. Det er også. Du giver 13, lige pænt måske. Ja, det er pænere, ja. Det er lidt typisk. Ja. Typisk lige hvidrendet. Så i konsistens har jeg vaklet det meget, om jeg vil give den 11 eller 13. Fordi i begyndelsen synes jeg, at den er virkelig har en god konsistens, så til sidst er den lidt melet. Så jeg tror, jeg endte på 11-tal. Jeg var givet den 13. Ja, men jeg overvejede også meget 13. Jeg synes ikke, den har lidt der til sidst her på tungen. Så er der nummer 2. Den har jeg også givet 15 i ydre, fordi der er ikke noget at komme efter ellers, synes jeg. Og det samme i farve. Også 15. I bygningen har jeg givet den 11, fordi den er en lille smule hvidregnet, men ikke så meget. Så med hensyn til konsistens, der var det akkurat det samme som før. Jeg synes, den havde en fantastisk fin konsistens, og så var det som om, der var lidt mele der på tungen. Så jeg overvejede igen, skulle jeg give 11, eller skulle jeg give 13? Jeg endte så den her gang med at give 13. Det er også. Okay, det var det. Så er vi parat til at gå i gang med den egentlige bedømmelse. Nu har vi så nogenlunde fået os sporet ind, og det lyder til, at vi er nogenlunde enige. Der er også nogle oste her til orientering, også nogle udenlandske oste.
Ja, vi ser lige, om der er overensstemmelse. Den første her får 11 og 13 og 9. Hele vejen, ja, der er et enkelt 15-tal. Men så er der et 7-tal her i lugt og smag. 11 i lugt og smag, 13 i lugt og smag, 11, 13, 11, 9, 7 Dagmar og 9. Det er det, vi har der. Kom I frem og smage, om vi stadigvæk holder fast i jeres 13 og 7-tal. Vi skal også have 31, 17. En tombedømmelse. 31, 17, ja. Og det skal vi, fordi at den får i konsistens 9 hår, 11, 9 kort, 7 hår og sprød, 11, og 9 hår og 9 sprød, og 9 klæg. Se, det kan den jo ikke være. Den kan ikke både være sprød og klæg. Det næste her får 9 og 13 og 11, og 7, 11, 11, 9, 7, 11, 11, 11, 9, giver den 15, ja. 31, 20. Der er nogen, der giver den 9. Ja. Det må vi det er hvad Sten Poulsen, der har givet den 9. Grynet. Og Grynet til Jørgen. Ja, og Dagmar, han der har givet den 13. Henrik, han har givet den 15. Ja, helt ret. Jeg må lige have den her 304 i. Det skal være her, siger du? Der er 2 klæg. Ja, og så 1 hår. Du giver den 11. Kan du ikke skrive 11, ja? Jo. Halve hår. Halve hår. Så var der ikke flere, vel? Vi var enige om. Ja, det får den. Den er fin. Der var kun det der ydre, der var grimt, synes jeg. Så der er nogen, der skal. Der er nok sådan en indlæg der. Den må du smage på. Se. Og du kan gå op i 9. Hvad siger du det? Jeg tror, der er nogen, der skal lade sig ned. Du synes stadigvæk, den skal have 7. Hvad hedder den? Jørgen? Du giver den 9, og jeg giver den 5. Så har vi her, den sidste her, vi skal have i dag, det er den franske Roquefort, som også jo er meget fedtet og kittet. Og Hans Henrik, jeg giver 11. Du giver 11. Det er for mig. Den ost, det er også bare interessant at vide, hvordan Det det var er. sjovt, Og vi er oppe på det. Der var vand beskrives. Det er de 2 rækker her, vi skal give et hovedindtryk af. Og hvad siger vi her? Sådan hovedindtrykket. Fin ost. Meget fin bygning. Fin bygning, ja. Der er skrevet, enkelte ost er dog lidt tykke og misfarvede i skorpen. Ja. Der var nemlig at tænke på de her. De var lidt. Og lidt uensartet. Ja, det var det. Så går vi til Danneblue 60. Og det er de, der ligger her. Og inden her, vi siger, at med en kronetage, måske netop lige med dem, der ligger derovre, der, så var de sådan set
Helt i orden. Ser pænt ud. Den er ikke hvidregnet, så den er ikke skjoldet. Den ser sådan set fint ud. Ja. Okay, er vi enige om det? Yes. Godt. Men det var det. Så kan vi gå ind og tage lidt frokost. I dag er jo en særlig dag, fordi at, der slutter jeg som konsulent for, som det hedder i dag, BGB-udvalget. Da jeg startede, var det jo producentforeningen af Danneblue og andre specialoste. Og dengang var der jo 23 mejerier, som jeg skulle være konsulent for, med produktion af Danneblue, Mycella og andre oste blandt Emmentaler. Jeg kan huske, at da man ansatte mig, der var man lidt betænkelig, fordi indtil da havde man betragtet det at producere Danneblue som en stor hemmelighed. Og der var derfor ikke sådan nogen, der lige vidste helt præcis, hvordan de andre producerede. Og de andre, der ikke producerede Danneblue, de skulle i hvert fald helst ikke vide det. Det var også sådan, at hver enkelt mejeri, de havde en bestemt kvote, de måtte producere og ikke mere. Og det var sådan for at kunne styre priserne. Det er jo i dag fuldstændig forbudt. Det må man ikke inden for EU. Der er det fri prisdannelse. Men jeg kan huske, at da jeg kom i lære som mejerielev, det var i 1956 på Østed Mejeri, og der producerede man Danneblue. Det var noget, man var meget stolt af, at man var kommet i gang med at producere Danneblue, fordi man netop ikke normalt ellers kunne komme i gang på det. Man var så heldig på mejeriet, at man havde fået fat i en mejerist, som hed Finn, som havde været på Jarup Mejeri. Det var et af de mejerier nede i Sønderjylland, der producerede Danneblue, og de var kendt for en meget god produktion. Men Jensen, som var medbestyrer der, han lagde meget vægt på, at mejeristerne, de måtte ikke kende hele produktionen. De må kun kende en del af det. Og derfor passede man meget på, at man ikke havde været over hele produktionen. Men ham Finn der, han havde været ansat på Jarup Mejeri flere gange, og derfor havde Jensen, han havde glemt, at han havde været der flere gange, og havde været i de forskellige produktioner. Så han kunne det hele. Han kunne både, hvordan man pasteuriserede og homogeniserede mælken, hvordan man producerede den i osteriet, hvordan man behandlede den på lageret. Så det var vi meget stolt af på Østed, at man fik i gang med det. Så det var meget stor, og man så må sige, ærefrygt, kan man sige, at jeg gik i gang med at være konsulent, for jeg kendte ikke rigtig noget til det. Men som de sagde, det skal vi nok lære dig, og din vigtigste opgave, det bliver at være erfaringsoverflytter fra, kan vi sige, mejeri til mejeri. Hvis der er et mejeri, der finder på en god ting og arbejdsbesparelse, jamen så skal den overføres til de andre, i stedet for at vi, om man så må sige, opfører os som hver på en øde ø. Det var kun de første 2 år, at jeg var fuldtidskonsulent, men så i 1972, der blev opslået stillingen som forstander for Dalum Mejeriskole, som det hed dengang. Den søgte jeg, og så fik jeg den. Og efter aftale både med bestyrelsen for skolen og bestyrelsen for producentforeningen, der blev det aftalt, at jeg kunne fortsætte som sådan freelance konsulent. Fordi, og det betragtede jeg, og det betragtede begge bestyrelser, som en fordel, at jeg som forstander for en mejeriskole også havde, om man så må sige, praktisk kendskab og kom ud i det daglige og arbejdede med de daglige ting en gang imellem, så at det ikke var helt fjern for mig. Fordi sådan nogle mejerister, de er meget, meget empfindelige overfor, hvis det er, at man sådan er bare en skrivebordsgeneral. Og lige sådan var det sådan, at her fra producentforeningens side, der synes man også, at det måske kunne være en fordel, at man havde en, der havde kontakt til uddannelsesområdet. Så i alle årene har jeg været meget, meget glad for den kontakt, og det er der stadigvæk, og de har fra producentforeningens side og medlemmerne der taget meget pænt imod mig, og jeg har altid følt, at når jeg kom ud på mejerierne, var jeg velkommen. Og jeg synes da også, at de har båret frugt på den måde, at kvaliteten er blevet meget ensartet. Det var det, vi så med bedømmelsen i dag, at den er meget ensartet. Der er ikke meget forskel på, kan vi sige, osten fra de 3 mejerier, der i dag er tilbage fra de 23, der startede dengang, eller som dengang jeg startede. Det var netop noget af det, man ville ansætte en konsulent på. Det var, at man ønskede, at man skulle have en nogenlunde ensartet produktion. Fordi når hovedparten af Danneblue, de bliver jo eksporteret, og når de kommer ud i en stor verden,
Danablu er den ost, der bliver eksporteret til langt de fleste lande i hele verden af samtlige danske oste. Der opfatter man Danablu som en specialitet, og der har man ikke forståelse for, hvis der er forskel på kvaliteten fra mejeri til mejeri. Derfor kan det være sådan, at et mejeri, hvis den har en meget dårlig produktion, jamen så kan det ødelægge det for de andre. Så det har været en af hovedformålene. Det var at få, om man så må sige, alle op på samme niveau. Samme høje niveau selvfølgelig. Og det synes vi nok, man kan sige, at vi kan se ud fra bedømmelsen her i dag, at det er lykkedes. Med en gennemsnit over 11, så må vi sige, at så er det flot. Så derfor takker jeg af i dag med stor taknemmelighed og ønsker held og lykke for produktionen fremover.